Nordiske Mediatorer præsenterer den refleksive mæglingsmodel. Den refleksive mæglingsmodel vil i denne video forklares og illustreres i 6 trin. Men først skal vi møde Liam og Henrik. De er 2 højt kvalificerede medarbejdere, som er begyndt at gå stadig mere skævt af hinanden, hvilket er ved at udvikle sig til en konflikt. Liam og Henriks problemer er nu nået et punkt, hvor det står i vejen for deres samarbejde. Derfor har de søgt hjælp hos en mægler. Mægleren arbejder efter den refleksive mæglingsmodel, der bygger på nogle grundlæggende antagelser om, at konflikter er et livsvilkår, at parterne ved bedst, at dialog er mulig og ønskelig i enhver konflikt, og at der kan være flere virkeligheder. Trin 1. Velkomst og åbning. Den refleksive mæglingsmodel er en konfliktløsningsmetode, som bygger på principper om parternes frivillighed og accept af fortrolighed omkring processen. Mægleren er ansvarlig for processen, mens parterne er ansvarlige for indholdet. Trin 2. Parternes redegørelse og dialog. Formålet med trin 2 er ikke at finde løsninger, men at give tid og plads til, at parterne hver for sig får mulighed for at redegøre for deres oplevelse af konflikten. Denne redegørelse har til formål, at parterne både får mulighed for at redegøre for eget perspektiv og mulighed for at forstå, hvordan konflikten ser ud fra den anden parts perspektiv. Målet er, at parterne bevæger sig fra at diskutere standpunkter til at forstå begge parters interesser og behov. Jeg har altid haft det godt med mine kollegaer, indtil Liam startede. Han gør hverdagen svær for mig. Han lægger forhindringer ud. Han fylder for eksempel ikke op i kopimaskinen. Han går i sin egen verden, og han er meget egoistisk, synes jeg. Han holder da ikke døren for mig i elevatoren. Jamen, altså, jeg kan ikke rigtig genkende til det, som Henrik han siger. Altså, jeg synes, jeg har prøvet at behandle Henrik med stor respekt. Men jeg synes heller ikke, at Henrik han har vist imødekommenhed og hjulpet mig med at få mig til rette her, og jeg har haft lidt tålmodighed med det. Og der er jo aldrig, han hilser aldrig, og hver morgen så kigger han bare ligesom ned på sine sko, når vi mødes i elevatoren. Trin 3. Problemfelter præciseres og dagsorden opstilles. Når redegørelsen har fået den tid, den behøver, er det tid til i fællesskab at formulere konfliktens kerneproblem. Målet er her at gå fra at have hver sit perspektiv og standpunkt til at have et fælles problem. Det er i dette tilfælde anvendelse af kopirum og daglig omgangsform. Trin 4. Parterne frembringer løsningsmuligheder. Når det fælles problem er formuleret, er det tid til at gå over i en mere kreativ fase, som handler om at frembringe løsningsforslag. Erfaringen viser, at forslag, som umiddelbart kan synes urealistiske, kan åbne for andre og mere realistiske forslag. Trin 5. Parterne forhandler aftalen. Formålet med trin 5 er, at parterne får forhandlet sig frem til løsninger, som imødekommer begges interesser og behov.
I denne del af mæglingen er det vigtigt, at mægleren holder fokus på at adskille sagen fra den personlige konflikt, at afstemme forventninger og at realitetsteste aftalen. I dette tilfælde er der fundet frem til 2 løsningsmuligheder, som er frigør sekretærtid og nye hilsevaner. Trin 6. Aftalen tjekkes og godkendes. Når aftalen er forhandlet på plads, understreges aftalens gensidige forpligtelse ved at aftalen nedskrives og underskrives af parterne. En mæglingsaftale er ikke nødvendigvis juridisk forpligtende, men kan være en hensigtserklæring, hvor underskriften har til formål at understrege parternes seriøsitet. Hej. Har du haft en god weekend? Jo tak for dig. Ja, det er okay.